Hej sammen, velkommen til den her video. Jeg ved, I ikke kan vente længere, fordi nu er det blevet tid til, at vi skal trække lod om konkurrencen. Og tak til især Pal Rengøring for, at de vil betale den her konkurrence. Og så bare tak til, at I vil være med. Så vil vi også være rigtig glade for, hvis I gjorde det, vi sagde næste gang, vi lavede sådan en her konkurrence i videoen. Ligesom vi siger i videoen. Så alt det, vi siger, I skal gøre, det skal I gøre, okay? Tak til dem, der har været med. Tak Pal Rengøring. Og nu synes jeg bare, vi skal komme i gang med at trække lod. Og trommevirvlen. Tillykke til Adam, han lukker øjnene. Tillykke til Nana Niemann. Tillykke Nana Niemann. Det var simpelthen 500 kroner. Kontakt os lige på en eller anden måde. Så vi finder lidt mere ud af inde på kommentaren for eksempel. Tillykke, ses! Der er mange af jer, der ikke liker og subscriber, når I ser vores videoer. Gør det lige, det vil vi blive glade for. Det er gratis, så det er nemt, at det ligger. Ses!